Harry Potter 1, kapitel 1. Drengen, der ikke kunne slås ihjel. Herre og fru Dursley fra Ligustervænget nummer 4 var ganske stolte over, at de var helt og aldeles normale. Det var de sidste mennesker, man ville mistænke for at være involveret i mærkelige eller mystiske affærer. De var ganske enkelt af den type mennesker, som ikke tolererer nogen slinger i valsen, hvad ordentlig livsførelse angår. Herr Dursley var direktør for en stor virksomhed ved navn Grunnings. Den fremstillede drillbord. Han var en stor, tyk mand, næsten uden nogen hals, men med et kæmpemæssigt overskæg. Fru Dursley var mager og blond. Hendes hals var til gengæld omtrent dobbelt så lang som almindelige menneskers, hvilket var meget praktisk for hende, eftersom hun brugte meget tid på at udspionere sine naboer over havehækken. Parret havde en lille dreng med navn Dudley. I deres øjne fandtes hans lige ikke i hele den hvide verden. Herre og fru Dursley var velstående og havde alt, hvad de kunne ønske sig. Men i tilgift havde de også en hemmelighed, og deres største skræk var, at nogen skulle afsløre den. De mente ikke, at de ville kunne bære, at nogen opdagede det med Potter-familien. Fru Potter var fru Dursleys søster, som hun ikke havde set i mange år. Faktisk lod fru Dursley, som om hun slet ikke havde nogen søster. For denne søster og hendes uduelige mand kunne slet ikke leve op til familien Dursleys standard. Herre og fru Dursley gøs ved tanken om, hvad naboerne må ville sige, hvis Potter-familien kom anstigende til deres kvarter. Dursley-familien vidste, at Potter-familien også havde en lille dreng, men de havde aldrig set ham. Denne dreng var en anden god grund til at holde dem på afstand. Det ville nemlig være en ulykke, hvis Dudley kom til at minge sig med sådan en knægt. Da herre og fru Dursley vågnede på den triste, grå torsdag, hvor vores historie begynder, var der ingen varsler fra den overskyede himmel udenfor om, at mærkværdige og mystiske hændelser snart ville finde sted over hele landet. Herr Dursley nynnede, i det han klædte sig på, og udvalgte sit mest kedelige slips som kronen på værket. Fru Dursley sladrede lystigt løs, mens hun kæmpede for at få sat den skrigende Dudley i hans høje stol. Ingen af dem lagde mærke til en stor, brun ugle, der baskede forbi vinduet. 8:30 tog herr Dursley sin mappe, klappede fru Dursley på kinden og forsøgte at kysse Dudley farvel, men ramte ved siden af, fordi Dudley nu var midt i et hysterisk anfald og kastede sin havregrød mod væggen. Den lille bandit, klukkede herr Dursley, i det han gik ud af døren. Han satte sig ind i sin bil og bakkede ud af indkørslen. Det var ved vejens første sving, at han opdagede det første tegn på noget mærkværdigt. En kat i færd med at læse en vejviser. Et kort øjeblik fattede herr Dursley slet ikke, hvad det var, han havde set. Så drejede han hovedet med et sæt for at se bedre efter. Der stod ganske rigtigt en stribet kat i svinget, men den var så sandelig ikke i besiddelse af en vejviser. Hvad havde han dog tænkt på? Det måtte være det grådisede lys, der havde spillet ham et pus. Herr Dursley blinkede endnu en gang med øjnene og stirrede på katten. Katten stirrede tilbage. Da herr Dursley kørte rundt om hjørnet og videre hen ad gaden, holdt han øje med katten i bakspejlet. Nu stod den og læste skiltet, hvorpå der stod Ligustervænget. Nej, den kiggede på skiltet. Katte kan jo ikke læse hverken skilte eller vejviseren. Herr Dursley rystede på hovedet af sig selv og besluttede sig for at glemme alt om katten. I det han kørte videre ind mod byen, tænkte han ikke på andet end en stor ordre drillbord, som han håbede at få i hus den næste dag. Men da han nåede byens udkant, blev ordren om de mange drillbord skubbet ud af hans tanker på grund af noget andet. Han sad fast i den sædvanlige morgentrafikprop og kunne ikke lade være med at bemærke, at der var usædvanligt mange mærkeligt klædte mennesker på færde. Folk i kapper. Herr Dursley kunne ikke fordrage folk, der klædte sig mærkeligt på. De løjelige kostymer, som en del unge mennesker yndede. Han tænkte, at det måske var en ny tåbelig modedille. Han trummede med fingrene på rattet, og hans øjne fæstnede sig ved en hel flok af disse originaler, der stod ganske nær ved. De hviskede sammen, tilsyneladende i stor ophidselse. Herr Dursley opdagede forarvet, at det slet ikke var unge mennesker. Tænk engang, den mand i den smaragdgrønne kappe kunne se ud til at være ældre end ham selv. Han var sandelig ikke ked af det.
Men så slog det hr. Dursley, at det måske var et eller andet fjollet velgørenhedsarrangement. De mærkeligt klædte mennesker kunne godt se ud, som om de var ved at samle ind til et eller andet formål. Ja, sådan måtte det hænge sammen. Trafikken bevægede sig igen fremad, og få minutter senere kørte hr. Dursley ind på Grunnings parkeringsplads. Hans tanker kredsede igen om drillbord. Hr. Dursley sad altid med ryggen til vinduet i sit kontor på 9. etage. Hvis han havde siddet, så han kunne kigge ud af vinduet, ville han sikkert ikke have været i stand til at koncentrere sig om sin drillbord denne morgen. Han så slet ikke uglerne, der susede forbi her ved højlys dag, men det gjorde til gengæld folk på gaderne. De stod og stirrede med åben mund, mens de pegede på alle uglerne, der fløj omkring hovederne på dem. Mange havde ikke engang set en ugle ved nattetide. Men hvad hr. Dursley angik, så tilbragte han en ganske almindelig, normal uglefri formiddag. Han råbte af 5 forskellige medarbejdere. Han foretog flere vigtige telefonopkald og råbte lidt mere ved disse lejligheder. Han var i højt humør indtil frokosttid, hvor han følte trang til at strække benene og gå over på den anden side af gaden for at købe sig en bolle hos bageren. Han havde glemt alt om de kappeklædte, indtil han passerede en hel flok, der stod ved bagerbutikken. Han glodede rasende på dem, i det han gik forbi. Han vidste ikke hvorfor, men de gjorde ham ilde til mode. Denne flok stod også og hviskede ophidset, men han kunne ikke se en eneste raslebøsse. Da han havde købt sig en stor cremebolle og passeret flokken på vej tilbage, hørte han nogle løsrevne sætninger af deres samtale. Familien Potter, ja, det er rigtigt, det har jeg også hørt. Ja, deres søn Harry. Hr. Dursley standsede brat op. Bange anelser skyllede ind over ham. Han kiggede tilbage på den hviskende flok, som om han skulle til at sige noget til dem, men fortrød det igen. Han løb over gaden, skyndte sig op til sit kontor, snærede til sin sekretær, og hun ikke skulle bryde sig om at forstyrre ham, greb telefonen og havde næsten tastet nummeret hjem til sig selv, da han kom med andre tanker. Han lagde røret på igen og strøg sit overskæg, mens han tænkte, så det knagede. Ej, han var bare fjollet. Potter var da et temmelig ordinært navn. Han var sikker på, at mange mennesker med efternavnet Potter også havde en søn ved navn Harry. Nu hvor han tænkte nærmere efter, var han slet ikke sikker på, at hans nevø egentlig hed Harry. Han havde jo heller aldrig set drengen. Det kunne være, at han hed Harvey, eller Harold måske. Der var ingen grund til at få rolig fru Dursley med dette. Hun blev altid så nervøs, når man nævnte hendes søster, og han kunne ikke bebrejde hende, hvis han havde haft en søster som hende. Men alligevel, hvad med alle de kappeklædte mennesker? Han havde betydelige vanskeligheder med at koncentrere sig om drillbord resten af eftermiddagen, og da han forlod bygningen klokken 5, var han stadig så opslugt af andre tanker, at han stødte direkte ind i en mand, der netop gik forbi døren. Undskyld, mumlede han, i det den lille gamling snublede og var ved at falde. Så opdagede hr. Dursley, at manden bar en lilla kappe, og at han ikke lod til at være det mindste ked af at blive skubbet til på den måde. Tværtimod, hans ansigt flækkede i et bredt grin, og han talte med så høj pibende stemme, at forbipasserende stirrede. Tænk ikke på det, min gode mand. Intet kan komme mig på tværs i dag. Glæd dig, for nu at du ved, hvem endelig bruger det. Selv en mokler som du burde fejre denne glædesdag. Og så omfavnede den gamle mand hr. Dursley og gik sin vej. Hr. Dursley stod som fastfrosset til stedet. Han var blevet omfavnet af en fuldkommen fremmed. Han syntes også, at den gamle mand havde kaldt ham for en mokler, hvad det end kunne være for noget. Han var rystet i sin grundvold og skyndte sig over til sin bil. I det han kørte hjemad, forsøgte han håbefuldt at bilde sig ind, at han var begyndt at dagdrømme. Selv noget så tåbeligt som en livlig fantasi var at foretrække frem for, at alle disse underlige hændelser havde været den skinbarlige virkelighed. Da han var på vej ind af sin indkørsel, var det første han fik øje på den stribede kat, han havde set samme morgen. Det gjorde ikke just hans humør bedre. Nu sad den på hans havemur. Han var sikker på, at det var den samme kat. Den havde de samme markeringer omkring øjnene. Væk med dig, råbte hr. Dursley højt. Katten bevægede sig ikke en tomme. Den så i stedet på ham med et strengt blik. Var det normal katteadfærd? Tænkte hr. Dursley. Han låste sig ind i huset, mens han forsøgte at tage sig sammen og falde til ro. Han var stadig fast besluttet på ikke at sige noget til sin kone. Fru Dursley havde haft en ganske rar og normal dag.
Da de spiste til middag, fortalte hun ham alt om naboens problemer med datteren, og hvordan Dudley havde lært et nyt udtryk, vil ikke. Hr. Dursley forsøgte at opføre sig helt normalt. Da Dudley var blevet lagt i seng, gik han ind i stuen og nåede lige at se de sene nyheder. Og til sidst kan vi meddele, at ornitologer overalt i landet har rapporteret om uglernes usædvanlige adfærd i dag. Selvom ugler normalt jager om natten og kun ses sjældent i dagslys, har der været over 100 rapporter om denne nattefugls hektiske aktivitet lige siden daggry. Eksperterne er ikke i stand til at forklare den drastiske ændring i fuglens døgnrytme. Nyhedsoplæseren tillod sig at give seerne et skævt smil. Meget mystisk. Og nu over til Jim McGuffin med vejrudsigten. Skal vi have flere forvirrede ugler til at flyve omkring i det næste stykke tid, Jim? Tja, tæt, sagde meteorologen. Det kan jeg ikke svare på, men jeg kan fortælle, at det ikke kun er uglerne, som har været forvirret i dag. Seere fra nær og fjern har ringet ind for at rapportere, at de i stedet for den regn, jeg lovede dem i går, har fået veritable byer af stjerneskud. Måske folk har været ude for at fejre Sankt Hans tidlige år, men det er altså ikke før i næste uge, folkens. Men jeg kan love regn nat og i de tidlige morgentimer. Hr. Dursley sad lamslået i sin lænestol. Stjerneskud over hele England. Ugler, der flyver omkring forvirret ved højlys dag. Mystiske, kappeklædte mennesker overalt. Og så den hviskende sladren om en familie ved navn Potter. Fru Dursley trådte ind i stuen med 2 kopper te. Det nyttede ikke noget. Han var nødt til at fortælle hende om det. Han rømmede sig nervøst. Petunia, min kære. Du har vel ikke hørt fra din søster for nylig? Som forventet så fru Dursley temmelig forskrækket og bebrejdende ud. Når alt kommer til alt, var de jo stiltiende blevet enige om at foregive, at hun slet ikke havde en søster. Nej, sagde hun skarpt. Hvorfor? Det er de mærkeligste ting, man hører i nyhederne, mumlede hr. Dursley. Ugler, stjerneskud, og så var der en masse underlige folk i byen i dag. Og hvad så? Brissede fru Dursley. Jo, jeg tænkte bare, at måske det havde noget at gøre med hende og hendes familie. Fru Dursley nippede til sin te med rynkede bryn. Hr. Dursley overvejede, om han turde fortælle hende, at han havde hørt navnet Potter blive nævnt. Han besluttede, at han måske hellere måtte lade være. I stedet sagde han så henkastet som muligt. Deres søn, han er vel omkring Dudleys alder, er han ikke? Det vil jeg tro, svarede fru Dursley spidst. Hvad er det nu, han hedder? Howard eller sådan noget? Nej, Harry. Ganske rædsomt og simpelt navn, hvis du spørger mig. Ja, ingen tvivl om det, sagde hr. Dursley med hjertet synkende i livet. Jeg er fuldkommen enig. Han berørte ikke emnet mere den aften, og de gik op i seng. Mens fru Dursley var ude på badeværelset, listede hr. Dursley hen til soveværelsets vindue og kiggede ud i forhaven. Katten var der stadig. Den stirrede ned ad ligustervinget, som om den holdt øje med noget. Var det hans fantasi, der spillede ham et pus? Hvordan kunne alt dette have nogen forbindelse til Potter-familien? Hvis det kom ud, hvis det blev opdaget, at de var i familie med sådan nogen? Nej, han kunne slet ikke holde ud at tænke på det. Ægteparret Dursley gik i seng. Fru Dursley faldt hurtigt i søvn, mens hr. Dursley lå vågen og spekulerede som en gal. Han vidste, at hans sidste trøstende tanke, før han faldt i søvn, var, at selvom familien Potter var involveret, behøvede de jo ikke at belemre ham og fru Dursley med det. Potter-familien vidste udmærket godt, hvad Petunia og han mente om den slags. Han kunne faktisk slet ikke se, hvordan Petunia og han kunne blive blandet ind i, hvad der end foregik. Han gabte og vendte sig om på siden. Det kom ikke dem ved. Men der tog han meget fejl. Hr. Dursley var døsset hen i en urolig søvn, men katten udenfor på havemuren viste ingen tegn på træthed. Den sad stille som en statue med øjne, der uden at blinke var rettet mod svinget for enden af ligustervænget. En bildør smækkede pludselig, men katten foretræk ikke mine. Den lod sig heller ikke mærke med, at 2 ugler fløj tæt hen over hovedet på den. Faktisk var det næsten midnat, før den bevægede en muskel. En mand kom gående ned i svinget.
som katten så tålmodigt havde holdt øje med. Han kom så pludselig til syne, at det nærmest virkede, som om han var sprunget ud af den blå luft. Kattens hale begyndte at piske, og dens øjne blev smalle sprækker. En mand af denne støbning var aldrig før blevet set på Ligustervinget. Han var høj, tynd og meget gammel, hvis man skulle dømme efter den sølvgrå farve på hans hår og skæg. Begge dele var så langt, at det nåede ned til hans bælte. Han var i lange gevanter, en violet kappe, der slæbte hen ad jorden, og højhælede støvler med spænder. Hans blå øjne var lyse og strålende bag halvbrillerne, der sad på den lange høgenæse, som så ud til at have været brækket mindst et par gange. Mandens navn var Albus Dumbledore. Albus Dumbledore så ikke ud til at være klar over, at han færdedes i et kvarter, hvor mænd af hans slags var særdeles uvelkomne. Alt ved ham var forkert ifølge de uskrevne reglement, lige fra hans navn til de højhælede støvler med spænder. Mens Albus Dumbledore var optaget af alt andet end sin persons anseelse. Han rodede efter et eller andet i sin kappes lommer, men samtidig lod han dog til at være klar over, at han blev betragtet. Han løftede hovedet med et sæt og så direkte på katten, som stadig holdt øje med ham fra gadens anden ende. Af en eller anden grund lod synet af katten til at more ham. Han kluglog og mumlede: "Ja, det burde jeg jo have sagt mig selv." Endelig fandt han, hvad han ledte efter i en af lommerne. Det lignede en slags lighter af sølv. Han hævede den op i luften og klikkede på den. Den nærmeste gadelygte gik ud med et lille knald. Han klikkede igen. Den næste lygte gik ud, og det blev mørkt omkring den. Ikke mindre end 12 gange klikkede han på slukkeren, indtil det eneste lys i hele gaden var 2 bittesmå prikker et stykke derfra. Det var kattens øjne, der stadig vogtede på ham. Hvis nogen kiggede ud af deres vindue i dette øjeblik, ville selv en så trænet iagttager som fru Dursley ikke være i stand til at se noget som helst nede på fortovet. Dumbledore puttede slukkeren tilbage i lommen og begyndte at gå videre hen ad gaden mod nummer 4. Da han nåede frem, satte han sig ned på havemuren ved siden af katten. Han kiggede ikke på den, men efter et øjeblik begyndte han at tale til den. "Hvor morsomt at træffe dem her, professor McGonagall." Han vendte sig for at smile til katten, men den var forsvundet. I stedet sad han og smilede til en temmelig stramtandet dame med firkantede brilleglas af nøjagtig samme form som den forsvundne kats markeringer omkring øjnene. Hun var også klædt i en kappe, en smaragdgrøn en. Hendes sorte hår var samlet i en knude i nakken, og hun så temmelig forbløffet ud. "Hvordan kunne du vide, det var mig?" spurgte hun. "Min kære professor, jeg har aldrig set en kat sidde så stift og ubevægelig." "Du vil også føle dig en smule stiv i lemmerne, hvis du havde siddet på en havemur hele dagen," svarede professor McGonagall. "Hele dagen? Når du kunne have fejret og festet? Jeg tror, jeg har passeret mindst 1 dusin fester på vej hertil." Professor McGonagall gjorde en vred grimasse. Ja, alle fester jo af hjertens lyst," sagde hun utålmodigt. Man skulle ellers tro, at de ville være en smule forsigtige, men nej. Selv moklerne har opdaget, at der er noget i gære. De havde det med i nyhedsudsendelserne. Hun slog med hovedet i retning af Dursley-familiens mørke stuevindue. "Jeg hørte det hele. Flokke af forvirrede ugler. Stjerneskud. Ja, de er jo ikke helt tabt bag en vogn. Det kunne ikke undgås, at de ville lægge mærke til noget. Stjerneskud helt oppe i Kent. Jeg tør vædde på, at det var Daedalus Diggle. Han har aldrig været for kløgtig." "Du kan da ikke bebrejde dem noget," sagde Dumbledore venligt. "Vi har haft så lidt at glæde os over i de sidste 11 år." "Det ved jeg godt," sagde professor McGonagall irriteret. "Men der er ingen grund til helt at miste jordforbindelsen. Folk er jo direkte uforsigtige. De render rundt omkring i gaderne ved højlys dag, og de er ikke engang klædt som moklerne. Det bliver der lagt mærke til." Hun kastede et skarpt blik over på Dumbledore, som om hun ventede på, at han skulle fortælle hende noget, men han tav. Så fortsatte hun. "Det kunne da have været kønt, hvis moklerne opdagede alt om os på sådan samme dag, som du ved Det kunne have været kønt, hvis moklerne opdagede alt om os på selv samme dag, som du ved, hvem endelig synes at være forsvundet." "Han er der virkelig borte?"
Er han ikke, Dumbledore? Det lader i hvert fald til det, sagde Dumbledore. Vi har meget været taknemmelige for. Har du lyst til noget citronsorbet? Til hvad? Citronsorbet. Det er en mokler-dessert, som jeg er blevet meget forfalden til. Nej tak, sagde professor McGonagall kløgtigt. Hun mente ikke, at tiden var inde til at nyde citronsorbet. Som jeg sagde, selvom du ved, hvem virkelig er borte, min kære professor, et fornuftigt menneske som du burde virkelig være i stand til at kalde ham ved hans rette navn. Hvad skal vi med alt det, du ved hvem nonsens? I 11 år har jeg forsøgt at overtale folk til at sige hans navn, som det er. Voldemort. Det gav et sæt i professor McGonagall, men Dumbledore var travlt optaget af at åbne et bæger citronsorbet og lagde ikke mærke til hendes reaktion. Det er så forvirrende, at vi bliver ved med at kalde ham du ved hvem. Jeg kan ikke se, hvorfor det er så farligt at nævne Voldemorts navn. Det ved jeg, at du ikke kan, sagde professor McGonagall og lød halvt fortvivlet og halvt beundrende. Men du er også anderledes. Alle ved, at du er den eneste, som du ved. Så lad det gå da. Voldemort nogensinde har frygtet. Du smiger mig, sagde Dumbledore venligt. Voldemort er i besiddelse af kræfter, jeg aldrig nogensinde vil få. Kun fordi du er for hæderlig til at gøre brug af dem. Jeg er glad for at have så mørkt. Jeg har ikke rødmet sådan, siden Madame Pomfrey betroede mig, at hun godt kunne lide mine nye ørevarmere. Professor McGonagall skævede til Dumbledore og sagde, uglerne er intet i sammenlignet med de rygter, som sviger omkring. Ved du, hvad de går og siger? Om hvorfor han er forsvundet, og om hvad der endelig standsede ham? Det lød til, at hun endelig var nået frem til det, der lå mest på scene. Den egentlige årsag til, at hun har siddet på en kold, hård havemur og ventet hele dagen. Hendes blik var pludselig så skarpt og gennemtrængende som nogen kats. Hun ville åbenbart ikke lade sig nøje med svirrende rygter, og havde ikke tænkt sig at tage stilling til, hvad der blev sagt, før Dumbledore havde fortalt hende sandheden. Men Dumbledore, igen optaget af at spise citronsorbet, svarede ikke. De siger, sagde hun ufortrødent, at Voldemort i går aftes viste sig i Godric-dalen for at finde Potter-familien. Rygtet vil vide, at Lily og James Potter er døde. Dumbledore bøjede sit hoved. Professor McGonagall gispede. Lily og James, det kan ikke være sandt. Jeg ønskede ikke at tro på det. Albus. Dumbledore rakte ud og klappede hende på skulderen. Jeg forstår det godt. Jeg forstår det kun alt for godt, sagde han tungt. Professor McGonagalls stemme sitrede i det, hun fortsatte. Men det er ikke alt, hvad der siges. Man påstår, at han har forsøgt at dræbe deres søn Harry, men han gjorde det ikke. Han kunne ikke få bukt med den lille dreng, og ingen ved, hvordan det gik til, men man siger også, at da han fejlede i forsøget på at dræbe Harry Potter, blev Voldemorts magt brudt. Det er grunden til, at han forsvandt. Dumbledore nikkede dystert. Er det sandt, stammede professor McGonagall. Efter alt, hvad han har gjort, alle de mennesker, han har slået ihjel, så kunne han ikke dræbe en lille dreng. Det er forbløffende. Tænk, at en lille dreng kunne standse ham. Men hvordan i alverden kunne Harry dog klare sig? Det kan vi kun gisne om, sagde Dumbledore. Måske får vi aldrig sandheden at vide. Professor McGonagall trak et kniplingslommetørklæde frem og duppede sig under øjnene. Dumbledore snøftede voldsomt, i det han fremdrog et guldur fra sin lomme og nøje studerede det. Det var et meget mærkeligt ur. Det havde 12 viser, men ingen tal. I stedet for tal var der små planeter, der bevægede sig rundt langs skivens kant. Og ansynligt kunne Dumbledore sagtens finde mening i, hvad urskiven viste, for han puttede uret tilbage i lommen og sagde, Hagrid er sen på den. Jeg går ud fra, at det var ham, der fortalte dig, at jeg ville være her. Var det ikke? Jo, sagde professor McGonagall. Men jeg regner ikke med, at du vil fortælle mig, hvorfor du befinder dig her af alle steder. Jeg er kommet for at bringe Harry hjem til sin onkel og tante. De er hans sidste slægtninge nu. Det kan du ikke mene. Ikke de mennesker, der bor her, vel? Udbrød professor McGonagall og sprang op, i det hun pegede på nummer 4. Dumbledore, det kan du ikke nænde. Jeg har holdt øje med dem hele dagen. Du kan ikke finde nogen mennesker, der ligner os mindre. Og de har den her søn. Jeg så ham sparke sin mor hele vejen op ad gaden, mens han skreg på slik.
Skal Harry Potter virkelig udsættes for det? Det er det bedste sted for ham lige nu, sagde Dumbledore bestemt. Hans onkel og tante vil kunne forklare ham alting, når han bliver ældre. Jeg har skrevet et brev til dem. Et brev, sagde professor McGonagall skeptisk og lænede sig tilbage mod havemuren. Hør nu her, Dumbledore, tror du virkelig, at du er i stand til at forklare alt dette i et brev? De mennesker vil aldrig kunne forstå ham. Han bliver berømt en dag, en levende legende. Jeg vil ikke blive forbavset, hvis dagen i dag bliver udråbt til Harry Potter-dagen. Man vil skrive bøger om Harry. Alle børn i hele verden vil lære hans navn at kende. Lige præcis, sagde Dumbledore og kiggede meget alvorligt ud over sine halvbriller. Den slags er jo nok til at gøre enhver dreng helt forskruet. Berømt før han kan gå eller tale. Berømt for noget, han end ikke vil kunne huske. Kan du ikke se, at det vil være bedre, hvis han vokser op et sted, hvor ingen kender ham, indtil han er gammel nok til at få historien fortalt? Professor McGonagall åbnede munden, som om hun ville sige noget, men tænkte sig om en ekstra gang, før hun talte. Så sagde hun, ja, naturligvis. Du har ret. Men hvordan vil du få bragt drengen hertil, Dumbledore? Hun stirrede undersøgende på hans kappe, som om hun mistænkte ham for at have drengen gemt et sted inde mellem folderne. Hagrid kommer med ham. Tror du, det er klogt at betro Hagrid sådan en vigtig opgave? Jeg vil ikke tøve med at lægge mit liv i hænderne på Hagrid, sagde Dumbledore. Jeg siger jo heller ikke, at hans hjerte ikke er på rette sted, indvendte professor McGonagall stødt. Men du må da indrømme, at han er lidt sløset. Han har en tendens til at... Hør, hvad var det? En sagte, rumlende lyd brød stilheden omkring dem. Den blev højere og højere, i det de kiggede op og ned ad gaden, for at få øje på nogle forlygter. Lyden steg til en brølen, da de løftede blikket mod himlen, og så en kæmpemæssig motorcykel kom til syne for højderne og lande på fortovet ved siden af dem. Hvis motorcyklen var enorm, var den alligevel intet i sammenligning med manden, der sad på den. Han var næsten dobbelt så høj som en normal mand og mindst 5 gange så bred. Man skulle ganske enkelt mene, at han var større, end det burde være tilladt, og i tilgift lignede han også en vildmand med langt, vildt og sort hår og et skæg, der næsten skjulte hele hans ansigt. Han havde hænder så store som skinker, og hans fødder, klædt i solide motorcykelstøvler, var på størrelse med små delfiner. I sine mægtige, muskuløse arme holdt han en bylt indsvøbt i tæpper. Hagrid, sagde Dumbledore lettet. Endelig, og sig mig, hvor fik du fat i den motorcykel? Jeg lånte den, professor Dumbledore, sagde kæmpen og steg forsigtigt af sit køretøj. Unge Sirius Black var så venlig at lade mig bruge den, og jeg har Harry her, herr professor. Gik det helt glat? Ja, herr professor. Huset var næsten helt ødelagt, men jeg fik ham ud, før moklerne begyndte at myldre omkring os. Han faldt i søvn, da vi fløj over Bristol. Dumbledore og professor McGonagall bøjede sig frem for at se nærmere på bylden i Hagrids favn. En lille drengs ansigt kunne lige skimtes mellem tæpperne. Han sov fast. Han havde kulsort hår, og på panden kunne de se et mærkeligt ar med façon som et ly, der slår ned. Er det der, hvor? Hviskede professor McGonagall. Ja, sagde Dumbledore. Han vil altid have det ar. Kan du ikke gøre noget ved det, Dumbledore? Selv hvis jeg kunne, ville jeg ikke gøre noget. Ar kan være ganske nyttige. Jeg har selv et over mit venstre knæ, og det er et komplet kort over Londons undergrundsbaner. Nå, giv ham bare til mig, Hagrid. Vi må hellere få det overstået. Dumbledore tog Harry i sine arme og vendte sig mod familien Dursleys hus. Må jeg have lov til at sige farvel til ham, herr professor? Spurgte Hagrid. Han bøjede sit store vildmandshoved ind over Harry og gav ham et rigtig skægget smækkys. Så rettede han sig op og udstødte et hyl som en såret hund. Shh, sagde professor McGonagall bredt. Du vækker alle moklerne. Undskyld, hulkede Hagrid og fandt et stort polkaprikket lomterklæde frem, som han kunne begrave sit ansigt i. Men jeg kan ikke holde det ud. Lily og James er døde, og stakkels lille Harry skal bo hos moklerne. Ja, jeg ved det godt. Det er alt sammen meget trist. Men tag dig sammen, Hagrid, ellers kommer der nogen og opdager os.
hviskede professor McGonagall og klappede blidt Hagrid på armen, mens Dumbledore gik hen over græsplænen mod hoveddøren til nummer 4. Han lagde forsigtigt Harry ned ved dørtrinnet, fandt et brev i lommen på sin kappe og stoppede det ind under Harrys tæpper. Så vendte han tilbage til de 2 andre. I et helt minut stod de alle 3 og betragtede den lille byld på dørtrinnet. Hagrids skuldre rystede. Professor McGonagall blinkede som en rasende med øjnene, og Dumbledores ellers så skarpe blik så ud til at være sløret. Tja, sagde Dumbledore endeligt. Det var det. Vi bør ikke blive her længere. Vi kan vel lige så godt tage afsted og være med i festlighederne. Ja, sagde Hagrid med grødet stemme. Jeg vil i hvert fald bringe Sirius motorcykel tilbage til ham. Godnat, professor McGonagall og herr professor Dumbledore. Hagrid svang sig op på motorcyklen og tørrede sine tårerfyldte øjne i ærmet. Han sparkede motoren i gang og lod køretøjet accelerere brølende op mod nattehimlen. Vi ses vel snart, professor McGonagall, sagde Dumbledore og nikkede til hende. Professor McGonagall pudsede næse som svar. Dumbledore vendte sig og begyndte at gå tilbage mod hjørnet af Ligustervænget, hvorfra han var kommet. Han standsede midt i svinget og tog slukkeren frem. Han klikkede en enkelt gang, og alle 12 gadelygter tændtes med det samme og badede hele gaden i et orange lys. Nu kunne han tydeligt se den stribede kat forsvinde nede ved den anden ende af gaden. Han kunne også lige skimte bylden, der lå på det øverste trappetrin foran nummer 4's hoveddør. Held og lykke, Harry, mumlede han. Han drejede om på hælen, svang sin kappe omkring sig og var borte. En brise strøg gennem de nydeligt trimmede hække på Ligustervænget, som lå stille og velordnet under den kulsorte himmel. Det sidste sted i verden, man ville forvente, at fantastiske ting skulle finde sted. Harry Potter vendte sig i sine tæpper uden at vågne. Han havde sin lille hånd lukket omkring brevet og sov trygt i komplet uvidenhed om, at han var noget ganske særligt. At han var berømt, og at han ville blive vækket af fru Dursleys skrig, når hun åbnede døren for at sætte mælkeflaskerne ud. Ej heller vidste han, at han de følgende år skulle finde sig i at blive knebet og skubbet af sin fætter Dudley. Han kunne ikke vide, at i dette øjeblik samledes folk i hemmelighed over hele landet for med dæmpede stemmer at udbringe Harry Potters skål. Lad os tømme vores glas til ære for Harry Potter, drengen, der ikke kunne slås ihjel.